Ja, klar til optagelse. Du ruller bare, når du er klar. Okay, mand. Ja, vi kører. Jeg skal lige ret på bækken. Det kender du godt, ikke? Det lå skævt. Ja, nu skal du bare læse, hvad der står på papiret. Nå, det er derfor. Okay. Nu kommer rejsen til Saturn på DVD. Langsommere, tak. Nu kommer rejsen til Saturn på DVD. Inklusiv den helt nye film. Coxy Kommentatorboksen. En herlig film om venskaber. Familieferie til de varme lande. Passioneret kærlighed. Og en dejlig masse pik. Ja, det sidste står der jo ikke. Det er lige meget. Det er ikke lige meget. Det er vigtigt. Det er sgu da ikke vigtigt. Danskerne vil gerne have pik. Det er jo noget vrøvl. Det er slet ikke for nok. Hold nu op med det der. Jeg kan alt med min pik. Ej, lad være. Det her, ingen ske, kun pik. Smager kaffen også lidt mere ost bagefter. Ej, fy for helvede, du er så klar. Vil du smage? Nej, tak. Smage? Nej. Det er en lille kusse, det skal du. Hvad laver du? Nej.